Inge, du skal i seng. I seng nu? Ja, nu er det tid til at gå i seng, ikke? Ej, nu skal jeg spille en blik ud med ham, ikke? Nej, altså, du spiller videre i morgen. Nej, men du skal tage hen der, hun sidder og træt, kan hun sove på os, så kommer til mig, ikke? Ja, men altså, Inge, du skal i seng nu, ikke? Og så du spiller i morgen videre med det. Du har fået din piller. Nej, jeg får ikke. Jo, du har fået. Har du glemt det? Nej, jeg ikke glemt det. Nej. Jamen, du har fået din piller. Kom nu over. Hvad sker nu? Må jeg få piller? Nej, du har fået din piller. Nå. Hvad skal jeg gøre nu? Du skal lige i seng. Skal jeg i seng? Ja. Nå. Så. Skal jeg til morgen, ikke? Nu er det tid, så. Ja. Spiller i morgen. I morgen. Så det er en taske. Vil du have din taske med? Vi ses i morgen, ikke? Ja. Så godt. Hej. Ja. Hvad skal vi have? Vi skal i soveværelset, ikke? Og så du får tøj på. Ja. Nattøj på. Så jeg åbner døren. Så jeg siger, her.